Velkommen til vælgermødet i forbindelse til valget til Inatsisartuts vælgermøde, der afvikles her i Campus Qaqortoq. Inden vi starter helt, så skal det lige siges, at der skal være en god og orden debat her. Og så frem der skal være god orden, det kræver også fra den anden side. Alle partierne får 2 minutter til at præsentere dig. Efter der går 2 minutter, så går vi videre til den næste parti for at give alle partierne ens vilkår. Nu er der mulighed for alle partier til at introducere sig. Vi har trukket lod om, vi starter fra Siumut. 2 minutter starter. Værsgo. Hej vælgere. Nu står vi i en situation, hvor vi skal kigge fremad, og vores fjender er ikke at alle er andre partier. Der er nogle børn, som er stillet uden for hjemmet, og vi skal stå sammen og som et samfund, og vi skal innovere inden for erhvervet, og vi skal have en blomstrende kultur. Vi stiller op med 52 kandidater fra Siumut, som står klar til at servicere hele landet, og vi bliver nødt til at holde sammen, stå sammen, og vi står til valg for at have en god samarbejde med jer alle sammen og alle partier. Inuit Ataqatigiit kommer næst. Værsgo. Kære vælgere, den her tid giver mulighed for at komme i nye tider og nye muligheder. Udviklingen her i landet skal også mærkes i Sydgrønland. Nu er det virkelig vigtigt, at vi holder sammen, og vi har allerede set, hvordan opførslerne har været her i landet og ind i landet fra udlandet. Nu er det allervigtigst, at vi holder sammen og samarbejder med hinanden, fordi gennem samarbejdet kan vi have nogle gode resultater i forbindelse med at oprette indtægter og samarbejdsmuligheder med andre lande. Med IA står vi inde på at sige nej tak til uran og mine i Kuannersuit. Og desuden, værsgo, tak. Vi vil gerne starte med at sige, at vi står med 20 unge kandidater og med nye ansigter, så vi står helt klart fra Adasut med unge kandidater, så skal skabe veje og nye baner til samarbejde, og det skal være det skal kunne betale sig at arbejde, og derfor siger vi, at der skal være en flat tax på 30%, hvor man benytter 5% af disse til sundhedsvæsenet. Vi står meget klar udmelding, at vi prioriterer fra Adasut, at vi skal arbejde med lovgivningen igen inden for fiskeri. Vi siger tak, så er minuten gået. Tak til Adasut. Det næste er Nalerak. Værsgo. Jeg er stolt at være grønlænder. Rigtig stolt. Men desværre har jeg ikke en dokumentation for, at jeg er grønlænder. Der er 195 lande, som er registreret, men Grønland står ikke, men Danmark står der. Vi er næsten alle sammen her, der står herinde, er danske statsborgere.
forholdene er så dårlige, at der var en kvinde, som søgte ind i en stilling i sundhedsvæsenet, som hedder Camilla. Søgte ind på sundhedsvæsenet, men kan ikke få jobbet, fordi hun ikke talte dansk. Vi skal prioritere hinanden. Vi skal først have grønlænder som første prioritet. Vi skal beskytte hinanden. Stem på Naleraq. Det næste er Rullaq. Værsgo. Kære vælgere, Rullaq er blevet oprettet og grundlagt for at prioritere den indfødte og hjemmehørende grønlænder, og Rullaq vil arbejde på, at samfundet inden for fiskeriet, erhverv og arbejdsmarkedet skal blive prioriteret inden for sagsbehandling og service fra det offentlige. Så derfor skal Rullaq arbejde på ud fra vores kultur og identitet og frihed og rettigheder i samarbejde med andre lande og ved benyttelse af vores rettigheder skal vi drive landet for at give vores land videre til den næste generation. Tak og god valg. Vi siger tak til Rullaq. Det næste er demokraterne. Grønland, du står over for en udfordring, og for at gøre noget ved problemet, så bliver vi nødt til at gøre noget. Vores pligt og ansvar er at beskytte vores samfund, og vi kan ikke ignorere de udfordringer, vi har. Omsorgsvigtede børn, de ældre, handicappede, som har nogle ringe forhold, disse kan vi ikke ignorere. Høje priser, sundhedsvæsenet mangler varme hænder, det kan vi ikke bare ignorere fra det offentlige. En kryds hos demokraterne er en beslutning for, at vi rykker inden for landet, og vi ændrer på tingene. Vi siger nej til at status quo. Vi siger tak til demokraterne. Så har alle partierne introduceret sig selv, så kan vi gå over til spørgsmål. Og den næste spørgsmål kommer via Messenger. Værsgo. Hej vælger, jeg hedder Ole Fleischer Johansen. Det her er et spørgsmål til alle, der er stillet op. Børn og unges fremtid snakker vi om. Os, der har været inde i det offentlige system, eller har været på børnehjem, dem ser jeg som omsorgssvigtede, fordi når de prøver, at de skal overleve selv fra barns ben af, og de har ikke noget sted at være, når forældrene ikke kan tage sig af dem. Og når de ikke har plads hos deres forældre, så prøver de at finde andre steder at sove. Og de kan også prøve at finde på at sove hos steder, hvor der er alkohol og andet misbrug. Selvom de måske har været plejebørn i rolige omgivelser. Og jeg vil gerne spørge, hvem der har været inden for det her system. Så har jeg et spørgsmål omkring børneopsparingen. At gøre det til et lovkrav på en eller anden måde. Hvem vil gerne gøre det til et lovkrav, at man skal have den her børneopsparing? De her plejebørn, altså det vil gøre det lettere, ikke en lettere fremtid for de her plejebørn. Jeg håber,
at man i fremtiden hurtigst muligt vil få gang i det her. Tak. Det var et interessant spørgsmål. Hvem vil gerne svare på det først? Kelly Bertelsen, værsgo. For det første, de her børn, der bliver anbragt, når de er så mange, det kan vi ikke acceptere i det her samfund, og vi skal ikke acceptere det. Men den vigtigste årsag, det er misbrug. Så det skal vi for det første gøre noget ved, hvis vi skal komme videre. Og så omkring omsorgsområdet, der kan man se fra kommunerne imellem, at de har pengeproblemer, og det skal vi overkomme. Når vi er så få i det her samfund, altså de har bedre forhold i Nuuk, og så har de dårligere forhold i Sydgrønland, og der skal det være ens forhold for alle. Og i den forbindelse, så vil jeg også gerne sige, i forhold til det her forslag, der kom frem til, det var et rigtig godt forslag, fordi man skal ikke efterlade nogen, og også indtil 23. år har de mulighed for at få draget omsorg for sig, og den mulighed skal vi gøre brug af. Kelly Bertelsen, du har stadig tid tilbage, så vil jeg gerne spørge dig omkring den her opsparing. Hvilket svar har I til det? Jo, som jeg sagde, så er det et godt forslag, fordi man skal ikke bare hoppe de her personer over, fordi der er for mange, der bliver tabt i det her. Derfor støtter vi rigtig meget op om det her forslag. Tak. Og de næste, der får mulighed for at svare, eller hvem er de næste, der gerne vil svare? Og så går vi videre til IA. Værsgo. Tak, og tak for spørgsmålet. Ja, det er meget anstrengende, fordi der er så mange forældre nu om dagen, som ikke kan løfte deres vigtigste ansvarsområde, men siger, at alkohol og stoffer, det er noget af de vigtigste årsager til det. Men sådan som jeg selv tænker, så har de her forældre selv noget, som de skal have bearbejdet, og det er derfor, de kommer ud i den situation. Så det første, det burde være, at man tager et helhedsperspektiv på behandling af familien, og for det arbejde har vi i gang sat noget for at arbejde på. Og hos IA, så synes vi også, at vi opretter en psykologuddannelse her i landet, fordi vi har så stort behov for den her slags personer, at sagsbehandlingen kan klippe, og også forslag til det gode forældreskab. Det ønsker vi rigtig meget skal ske, således at barnet fra det er inde i mors mave og indtil dets 18. leveår, 19. leveår, at så skal det blive serviceret. Men hvis jeg skal svare på det her spørgsmål, der bliver stillet, så synes jeg, at det er en rigtig god idé, og vi vil gerne arbejde for at fremme det her og også snakke om det, fordi man kan ikke godkende, at de her stakkels unge personer, som først lige er ved at gå i gang med deres liv, at de ender midt ude i gadebilledet, og det kan vi ikke acceptere. Mutti fortsætter. Vores vigtigste opgave, det er, dem, der står i den situation nu, de skal have en overgang af en eller anden slags, og det skal vi arbejde på. Men forældrene, altså, vi er nødt til at arbejde på problemets rod, i stedet for bare at fratage de her forældre deres børn, så er der et andet behandlingsforløb, der er nødvendigt at starte. Vi siger hele tiden, at de er vores fremtid, men der er behov for en total løsning, og som Marianne siger, så vil vi gerne arbejde sammen for at opnå det. Tak til Inuit Ataqatigiit. Og det næste, der svarer, det er Adasut. Værsgo. Ja, børn, der bliver anbragt uden for hjemmet. Det er dem, der bliver passet indtil de 18 år. Jeg synes, at det er vigtigt, at man også vejleder dem. Altså, når de er fyldt 18 år, så kan man ikke bare regne med, at de kan selv. Man skal prøve at finde en bedre vej. Det er det, jeg virkelig ønsker. Fordi det er jo vigtigt. Vi har også behov for de her mennesker.
Vi har behov for, at de tager en uddannelse og begynder på et arbejde. Fordi der er også mange af dem, der er rigtig dygtige. Derfor synes jeg, at vi skal vejlede dem meget bedre, når de går ud fra børnehjemmene og de her andre ordninger, hvor vi giver dem nogle bedre forudsætninger, når de kommer ud af de her ordninger. Og Bentiara fortsætter. Vi er for det første nødt til at se på forholdene. Vi snakker om 13.000 børn her i landet, og ud af dem er der 827, der er blevet anbragt uden for hjemmet. Og det er også dem, vi skal gå ud fra. Det er dem, vi skal arbejde med. Og så er der også tale om unge her, som er mellem 16 og 25 år. Dem er der 27.000 af her i landet. 30% af dem har hverken tilknytning til uddannelsesområdet eller arbejdsområdet. Det er den gruppe, vi er nødt til at have fat i, fordi vi synes helt klart fra Adassut side, at en ny socialordning er noget, vi skal have frem i. Dem, vi skal løfte, de her vores børn, dem synes jeg virkelig, når man tænker på den længere fremtid, at vi er nødt til at give dem en god start, fordi det er vores børn, vi skal gå ud fra, og det skal ikke bare være valgflæsk. Tak til Adassut. Og de næste, der har mulighed for at svare, det er Nedra. Værsgo. Tusind tak for Oles spørgsmål. Det er et meget vigtigt spørgsmål. Fordi børn og unge, det er vores fremtid. Børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, det ved jeg godt, dem er der rigtig mange af. Og så fra Nederaks side, så mener vi, at det her system, det tager alt for meget udgangspunkt i danske systemer og synspunkter, og at det ikke er i vores egne synspunkter, og det er en del af fortællingen. Og der er alle de her andre ting i historien, spiralhistorien, børn, der bliver frataget deres forældre. Altså, det er alle de her ting, som vi har været udsat for under vores kolonialhistorie, eller kolonihistorie, også efter vi er blevet en del af rigsfællesskabet. Selvfølgelig er det alle sammen ting, der skader noget. De her børn, der er fyldt 18 år, dem vil vi fra vores side arbejde på, at enhver grønlænder skal have ret til at have et sted at bo. Ja, det er det her. Altså, vi er nødt til at gå ud fra grønlandske forhold, og hvis vi lever på den måde, og kan forstå, hvorfor at vi har så store problemer med den slags i vores liv, så vil det selvfølgelig være til gavn. Hvad så med den her opsparingsordning? Ja, i forhold til børneopsparing, ja, det støtter vi også op om. Og man er også nødt til at lægge midler i det, fordi det er nødvendigt, at dem, der er fyldt 18 år, at de efterfølgende selvfølgelig skal have et hjem, uanset hvad. Ja. Tak. Og de næste, der får mulighed for at svare, det er Ruslok. Værsgo. Tak til spørgsmålsstilleren. Fra Rusloks side, så vil vi være med til at arbejde på, at børn får det bedst mulige forløb. De her børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, de skal ikke føle, at de bliver kastet til side. Det er meget vigtigt. Derfor det her med, at de skal jo ud af de her ordninger, når de fylder 18 år, men det kan også forlænges, indtil de fylder 21 år, hvilket barnet selv skal bestemme. Men før de kommer ud af de her børnehjem, altså så bliver der postet rigtig mange midler i dem. Og der burde man også lægge midler til side til en opsparing. Det synes jeg faktisk personligt er en rigtig god idé. Jeg vil også gerne lige sige noget. Jeg vil gerne lige fortsætte. Vi synes fra Nederaks side, fra Rusloks side, fra Rusloks side, synes vi, at der er alt for meget fratagelse af jobs her i landet. Der er kæmpe arbejdsledighed. Her i landet
drager vi alt for stor nytte af socialen. Når man tænker på samfundet nu, så er det ledighed og fratagelse af jobs, og det har medført, at man har prøvet rigtig meget på at tage stoffer, fordi de ikke har. Det er fordi, de ikke har mulighed for at få jobs, at de går ud i et misbrug. Man kan ikke komme udenom, at vi har et kæmpe problem her i landet med alkohol og stoffer. Derfor vil vi stille vi op på Rusland for at gøre noget ved det. Tak til Rusland. Og de næste, der har mulighed for at svare, det er demokraterne. Værsgo. Det her problem, det er et problem, der ligger os meget nært, og det er det, vi taber mest på her i samfundet. Fra demokraternes side, så har vi i rigtig mange år anstrengt os for, at de her børn, der bliver anbragt uden for hjemmet, det skal være dem, der inden de bliver anbragt uden for hjemmet, altså inden man når ud i den tragiske situation, så skal man støtte forældrene, fordi børn, de skal så vidt muligt være hos far og mor. Og det her forslag, det er noget, der er blevet givet afslag på i den her valgperiode, fordi vi ved, at man har haft de her 2 millioner, hvor man har vil have fokus på Narsarsuaq og Kutlorsuaq. Men vi er nødt til at begynde at styrke familierne for at se, om den her løsning kan fungere. Men man gav afslag på det her man kan afslag på det her forslag på baggrund af forkerte oplysninger, fordi et barn, der bliver anbragt uden for hjemmet, der mener vi fra demokraternes side, at det er familier med overskud, der skal overtage den her situation, når man kommer ud i den situation. Men man får så få godtgørelse lige nu, at de ikke har råd til at tage på ferie med deres plejebørn. Men hvorfor er det, at vi poster så mange millioner i børnehjemmene, når man har uden at have råd til at placere de her børn hos plejefamilier? Demokraternes vigtigste første opgave vil være at poste penge i det her område. Uanset om de er fyldt 18 år, så er de stadig børn, og de skal altid have et sted at komme hjem til. Så de her støtte og andet ting, og opsparing og andet, altså det her med at snakke om, at de kommer på gaden, når de er 18 år, det kan vi ikke bruge til noget. Et barn skal altid have et hjem. Og den langsigtede løsning, det er at styrke forældrene, således at barnet altid kan forblive hjemme. Det her spørgsmål er nu blevet besvaret af samtlige partier, og så går vi over til et spørgsmål her fra salen, og det er det første spørgsmål. Værsgo, Frederik. Og den første spørgsmål stiller spørgsmål vedrørende om folk med kræft. Velkommen alle sammen. For 4 år siden, jeg er ked af det. Vi har ventet i 4 år. Sidste gang, i dag var i Nuuk. Det er minde Suka Frederiksen. Min mand døde for 5 år siden. Dem, der har kræft, når vi befinder os i patienthuse. Men lige så snart vi skal i seng, så bliver vi smidt ud, så skal vi samle alt det ting fra kosteskabet. Men man kan gøre om på det, hvis man løfter skatten med 1%. Hvad synes I om det? Interessant spørgsmål. Hvem vil gerne komme først til at besvare? Vi starter herfra, så frem der ikke er nogen, der markerer sig. Fra demokraterne, værsgo. Vi kondolerer. Der er alt for mange tilfælde, hvor vi mister af vores kære nære. Og der er alt for mange situationer, hvor sundhedsvæsenet finder ud af diagnosen i alt for sent.
en sundhedsvæsen med overskud skal sikre, at vi diagnoserer folk, inden det er for sent. Så derfor har vi behov for nogle dygtige læger, der kan hjælpe og behandle folk, der lider af forskellige sygdomme, og vi skal kunne tilkalde nye arbejdskraft af dygtige læger, og vi skal ikke gå alene ud fra det danske system, og vi bliver nødt til at kunne tilkalde fra udlandet ud over Danmark, og vi skal ikke lade være med at sige på bekostning af vores helbred. Vi skal ikke være racistiske, uanset hvilket sprog det benytter. Så synes jeg, at vi skal prioritere at hjælpe folk, inden det er for sent, inden vi mister endnu flere. Men jeg skal også lige nævne, at i sundhedsvæsenet, du skal også bruge det sidste tid med vores kære for at være sammen med dem. Der skal også være, og vi skal have råd til dem. Så fremt der er tale om diagnose, der slår dig ihjel, så skal man være sammen med familien indtil man dør. Qullaq, værsgo. Ja, denne gang siger det rigtigt. Qullaq. Vi fra Qullaq mener, at sundhedsvæsenet, vi har hjemtaget sundhedsvæsenet, og det er en fejltagelse. Det synes vi fra Qullaq. Fordi at vi har næsten ikke råd til det hjemtagende sundhedsvæsenet, og vi skal også hjemtage Royal Greenland, fordi vi kan have en masse, så kan vi have råd til disse folk, så derfor stiller vi op fra Qullaq for at sikre, at der er en god udvikling og for at sikre jobs i Grønland. Der er en masse områder, som vi ikke har råd til, og det koster mange uheldige situationer. Det er ellers en af de sidste områder, vi skal hjemtage, det er sundhedsvæsenet, men vi skal huske, at Royal Greenland, det skal vi hjemtage. Ole Jørgen Davidsen, det der bliver spurgt omkring folk, der lider af kræft, og i forhold til, at man kan løfte skatten på 1%. Hvad synes I om det? Vi mener, at det er sådanne indtægter, vi mangler. Jeg er ikke enig i, at man kan løfte skatten. Vi har en masse ressourcer, og det gælder bare om at udnytte den. Tak. Det næste der kommer til spørgsmål, det er Nalerak. Tak for spørgsmålet. Disse forhold er fuldstændig uacceptable. Det er noget, der skal gøres om. Vi har gentagende gang sagt, at disse udfordringer i sundhedsvæsenet, en af de største, det er, at man har en notering eller registration. Vi har et dansk journaliseringssystem. Den her danske journalsystem og lægegodkendelser. Det er alene udarbejdet alene ud fra det danske systemer, og vi bruger en masse midler til at tilkalde danske læger og sygeplejersker, som er en af de dyreste arbejdskraft, der findes. Så det er der, vi skal gøre noget ved. Det vil vi prioritere. Og vi fra Nalerak mener, vi vil sikre, at der er en behandlingsgaranti
som sikrer, for eksempel så frem der er chance for at få kræft, at man kan sikre behandlingen, i stedet for at bare vente på, at pågældende får kræft. Man skal gøre noget ved på forhånd. Der skal være en henvendelsesmulighed. På den måde kan vi sikre en sundere samfund. Vi står klar til at gøre noget ved det. Det næste bliver Adasut. Værsgo. Tak. Edith, tak for dit spørgsmål. Meget for forståelse, med fuld forståelse. Vi ved godt, at vores sundhedsvæsen er på knæ, og vi kan også se, hvor store økonomiske udfordringer sundhedsvæsenet har. Vi vil gerne indføre flat tax på 30%. Og inden for disse 30, så skal der øremærkes 5%, der skal benyttes til sundhedsvæsenet. Det kan jo ikke være rigtigt, at der er over 600 millioner, der alene bruges til administration. Vi bliver nødt til at kigge på reelle forhold, fordi den store administration, der er, og på den anden side med overbebyrdet sundhedsvæsenet. Så hvis vi sænker skatten på 30%, kan vi sikre, at vi kan løfte sundhedsvæsenet sammen. Vi bliver nødt til at sikre et behandlingsgaranti, og jeg synes, at vi skal lade være med at pege på hinanden, og på den måde modarbejder vi hinanden. Vi skal gå ud fra os selv og stoppe med at pege fingre på hinanden. Vi skal samarbejde. Tak. Tak til Adasut. Og det næste bliver Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Tak. For det første, tusind tak for spørgsmålet fra Edith. For det vigtige spørgsmål. Samfundet siger noget allerede helt klart, at familierne skal kunne tage med, når en familiemedlem skal sendes til Danmark til behandling. Og det er familierne, der giver allerflest styrke, når man er sammen med dem til behandlinger. Man kan gå uden om at gøre noget ved skatten, og man kan gøre om på andre områder for at sikre, at man er sammen med familien, og man skal kigge på muligheder, og der er nogle undersøgelser, der er allerede i gang. Det næste er bare, at det skal realiseres, og det andet område, der skal gøres noget ved, det er i forhold til i forhold til personer, der bliver ramt af kræft. Der skal være nogle tidlige indsatser. Der skal være en reform inden for sundhedsvæsenet, og der skal være en reinvestering inden for sundhedsvæsenet. Det er noget, der skal færdiggøres, som allerede er i gang. Vi skal sikre en sund samfund og en god behandling til dem, der er ramt af kræft. For at sikre disse, så er der to ting, vi skal gøre. Det er, at der skal være en bedre forhold i familiecentrene, og der skal være en tidligere diagnoseringer i sundhedsvæsenet. Det er noget, vi skal holde sammen om, fordi det er noget, som samfundet kræver. Meget kort, hvordan skal det finansieres? Og jeg synes, at vi kan finansiere det uden at hæve skatten. Det er omprioriteringen inden for allerede eksisterende områder. Vi skal øremærke til dem, der har allermest har behov for det. Det sidste, der skal besvare spørgsmål, det bliver Siumut. Værsgo. Tak. Tusind tak for spørgsmålet fra Edith. Jeg er slet ikke i tvivl, at
det oplevelser, det du har haft, det har vi næsten alle sammen også. Vi har oplevet. Der har været en sundhedskommission, som afgav deres betænkning til politikerne tilbage i 23 år. Der var en del ting i det, og en af de vigtigste punkter, der var, og politikerne var enige om, at det skal fremføres i livet, fordi vi er kun dem, vi er i samfundet, og vi har kun det penge, vi har. Så derfor er der behov for at prioritere for at give bedre vilkår. Så var der anbefalinger, som der skulle følges. En af de vigtigste det er, at der skal være nogle gode boligforhold, og det er det, vi alle sammen ønsker. Der er en del løsninger, som ikke kræver så meget finansiering og midler, og der er også nogle forsøgsordninger, der bliver kørt i Danmark, som vi kan drage benytte af. Så frem vi skal benytte det, så kræver det en samarbejde imellem os. Vi skal have nogle kompromiser imellem partierne, og der er selvfølgelig nogle krav i forhold til finansieringer, men man kan måske sige, at der skal være større investeringer, men der skal også være nogle folk til at arbejde bag disse investeringer og midler, der bliver sat ved siden af, sat til disse. Vi skal gå over til den tredje spørgsmål, og det er et Frederik. Værsgo. Ja, den næste, der skal spørge, det er Jens Peter Kielsen. Inden han spørger, så vil jeg gerne lige sige til jer alle sammen, at I skal lige høre, hvad spørgsmålet indeholder. For eksempel, hvis der bliver spurgt ind til sundhedsområdet, så behøver man ikke at svare omkring noget, der hører om sundhedsområdet, men man skal svare på det spørgsmål, der bliver stillet. Det næste spørgsmål handler om udvikling af fiskeriet i Sydgrønland, så det skal I prøve at svare på. Det er det, som spørgsmålet kommer til at handle om. Tak, og velkommen vælgere. I fiskeriets udvikling i Sydgrønland, den måde, det bliver kørt på i selvstyret, og den måde, det bliver kørt på i Sydgrønland, hvor fiskerne absolut er uudviklede. Og det siger jeg, fordi at Royal Greenland, deres priser op i nord, for eksempel, koster en torsk 17 kroner, og den koster bare 5 kroner her. Hvorfor er det, at vi råber op om, at der skal være udvikling i Sydgrønland, men hvad er det, vi udvikle? Altså, vi vil også gerne være med til at skabe udvikling, fordi vi er fiskere. Når den slags sker, rovnefiskeriet er ved at gå i gang. I fjor var det 100 tons, vi skulle tage op, men der kunne vi ikke få dem op, fordi der var stor is. Og det var der i et par måneder, og der kunne vi bagefter ikke få dem op. Men nu bliver vi så straffet, fordi vi ikke kan fiske i Sydgrønland. Når I snakker sådan, at man skal lave udvikling på fiskeriområdet, altså vi gamle, vi er snart ved at gå ud af markedet. Vi skal styrke de unge. Vi har fået flere unge ind i fiskeriet, men hvordan er det, vi skal fremme de her unge, når I samtidig snakker om at lave udvikling? Det er de her 16 tons, som vi mangler at fiske op, og få dem til at komme op på 152 tons igen. Men det er den udvikling i Sydgrønland, som jeg mener, der ikke er behov for at belæg for at sige det på den måde. Jeg håber, at I, der går til valget nu, stiller forslag om udvikling af Sydgrønland på en eller anden måde. Og fordi deri indgår, at styringen af Royal, der er en kæmpe administration, som sker
I Danmark, der er 200 kontormedarbejdere dernede. Hvad laver de? Hvorfor skal de ikke arbejde i Grønland? Hvorfor skal de ikke arbejde i Grønland, de her kontorpersonale? Sådan nogle forhold, det har vi fået nok af. Så du skal lige stille et kort spørgsmål. Ja, jeg er lige ved at være færdig. Og så den nye lov, som trådte i kraft per 1. januar. Der er det så, at jollefiskerne, som man prøver at kvæle, altså rundt omkring på hele kysten, så er der 2.000 joller, der kommer på land. Hvad skal vi så? Et spørgsmål. Jeg håber, det er nogenlunde tydeligt. Tak. Hvem vil gerne svare først? Den første, der er markeret, det er Siumut. Værsgo. For det første, tak for dit spørgsmål, Jens Peter. Fiskeriloven, den er jo meget ny, så man er ny til at tilpasse sig. Det kan man ikke komme udenom. Og så at løfte i flok. Når vi er så få her i landet, så er vi nødt til at løfte mere i flok. Og det gælder altså også inden for fiskeriet. Royal Greenland er ejet af Grønland, og derfor skal vi bede om, at de løfter lidt mere end os andre. Men selvfølgelig skal man også undersøge, hvor stor fiskebestand der er, og også undersøge, hvad det er, man kan fiske op af havet her i Sydgrønland. Og når man tænker på stenbider, så er der de her tidskrav i forhold til, hvornår man har lov til at fiske på dem. De er altså nødt til at være lidt mere smidige. Der er landsdækkende behov, når vores land er så udbredt, og der er forskellige muligheder alt efter sæson, så må vi altså også gå ud fra, at vi er nødt til at tilpasse os forholdene i forhold til kvotetildeling. Sådan er det også inden for hellefisk. Der er unge her i Sydgrønland, eller rettere. Der er et alderskrav, som gælder for hele landet, og så er der nogle fiskere, der ikke kan komme ind i fiskeriet på grund af de her fiskerikrav, og det skal vi komme udenom. Altså, hvis de har lyst til at fiske, selv hvis de er 50 år, så skal de altså have mulighed for det. Og det er sådan, vi skal tilpasse loven. Og jollefiskerne i Sydgrønland, vi er nødt til at kunne stille krav over for kantinerne i det offentlige, og vi burde måske også stille krav om, at der er en vis procentdel af menuen, altså uanset hvor vi kommer hen i hvilken som helst delikatesse, så er det kyllinger og pomfritter. Måske skal vi ellers have lidt flere grønlandske madvarer. Tak for svaret, Kelly Bertelsen. De næste, der er mulighed for at svare, det er demokraterne. Værsgo. Tak for dit spørgsmål, Jens Peter Kielsen. Jeg husker tydeligt, at fiskeriloven, da den trådte i kraft, så var der et banner nede i brættet i Sydgrønland, hvor I demonstrerede, og der kunne vi se, at der var mange, der brændte loven af. Så jeg er glad for, at Siumut nu snakker om at lave tilpasninger, for det er lige præcis derfor, at det er absolut nødvendigt, at hvis man skal lave udvikling i fiskeriet, så skal man overkomme de her forandringer, der er. Og da I lavede de her protester, så har jeg ellers råbt op om, at naalakkersuisut skulle træde tilbage, fordi der er ingen udvikling her i Sydgrønland. Det er bare et billede på, at RG og Royal Greenland, som har kontor i Narsap og Abedatut, der sker ikke nogen udvikling, der sker ikke nogen forøgelse af dem, og det, at man ikke gør noget ved dem, det har altså også en negativ indflydelse på fiskerne her i Sydgrønland. Og når man snakker om, hvordan billedet er anderledes i Sydgrønland, altså desværre i Atlutjubar, så er der en bygd, hvor der har været rigtig, rigtig mange mennesker, men nu i mange år har der ikke været interesse for det, og det har stået i stampe, og ruderne på bygningen er gået i stykker. Og da man så begyndte at snakke om fiskeri her, så har vi selv spurgt, og vi har også snakket om det i kommunalbestyrelsen her i Sydgrønland. Hvorfor er det, at den her fabrik står stille? I stedet for, at den står stille, så er man nødt til at gøre noget ved det, og på samme måde også fabrikken i Resemiut.
Fabrikken står jo bare stille. De står stille alle sammen. Hvorfor er det, at fiskeriet her i Sydgrønland ikke får noget udvikling? Og det er fordi, der sker noget omsorgssvigt, og der bliver hele tiden lagt forhindringer op for fremskridtet. Man har sagt, at det her er slået tilbage. Tak til demokraterne. De næste, der får mulighed for at svare, det er Rutlop. Værsgo. Og nu skal jeg ikke lave fejl igen. Det er Rutlop. Tak for dit spørgsmål. For det første. Vi sydgrønlændere, vi ved alle sammen, hvad der er sket. I starten af 00'erne, så lukkede man fabrikken i Narsaq uden grundlag. Men fabrikken i Narsaq, der indhandlede man rejer, og der handlede man for over 8.000 om året. Men i Atluitaba, så var det også 14.000 tons, som man indhandlede der. Og så fortjenesten i Narsaq, det blev ført op nordpå, fordi det kunne betale sig så godt. Men man var klar til at udvide fabrikken i Narsaq. Vandordningen var i orden, men så lukkede de fabrikken, og det påvirkede rigtig mange fiskere, det påvirkede samfundet, og det påvirkede en hel masse jobs, og som har skabt rigtig mange problemer i Sydgrønland. Det er det, der er kimen i det, og så som det andet. Da man snakkede om den her kommende lov, så har man ikke inddraget fiskerne, og det gentager jeg. Fiskerne er ikke blevet inddraget, da man skulle snakke om den her lov. Derfor anstrenger vi os fra Rutloks side på at rette op på alle de her ting. Lige nu, i den her lov, så de unge, som er unge og stærke, hvis vi siger, at det kunne være fra 18 til 29-årige, som hvis de ikke har været fiskere i 3 år, så kan de ikke komme ind i fiskeriområdet. Og så fra 29 og op, der er der låst, så man slet ikke kan komme ind i fiskeriet, selvom at det er det vigtigste erhverv her i landet. Der er en hel masse forhindringer, der bliver lagt op rundt omkring, men det er os, der prøver at opnå, at Royal Greenland, det skal hjemtages til Grønland. Og vi kan ikke bare blive ved med at sende alle de her penge ud af landet. Tak til Rutlop. Og det næste, der har mulighed for at svare, det er Nadar. Værsgo. Ved I godt, at Royal Greenlands direktør får 8 millioner, har fået 8 millioner i bonus? Altså, det er jo utroligt, at man ikke kan lave ens pris i Royal Greenland her i landet, mens direktøren får så høj en gage. Fra vores side, så vil vi gerne stille forslag om, for eksempel i Norge, uanset hvor en torsk kommer fra, og vi ved godt, at Norge har lige så udvidstrakte kyster som os, men derover der har de ens pris. Uanset om man er i det nordligste eller sydligste Norge, så er priserne ens for torsk. Sådan burde det altså også være her i landet. Ens for alle. Vi skal alle sammen behandles ligeværdigt her i landet. Og så også EU. Og den ved jeg også godt, at de hvert år fisker de en kæmpe stor kvote. Hvorfor skal vi ikke have deres kvoter? De betaler 200 millioner, som går til uddannelsesområdet, fordi det køber de for fiskene. Nej, du skal lige holde dig til spørgsmålet. Udvikling i fiskeriet. Ja, selvfølgelig skal der ske udvikling i fiskeriet i Sydgrønland, og det er i den forbindelse, jeg spørger om, hvorfor skal vi ikke fiske de kvoter, som vi giver til EU nu? Det er jo vores fisk, og man kunne også sagtens lave udvikling på fiskeriet i Sydgrønland med de kvoter, som vi giver til EU. Tak. Og det næste, der er mulighed for at svare, det er Dasut. Værsgo. Selvfølgelig, tusind tak for dit spørgsmål, Jens Peter Kielsen. Fiskeriet i Sydgrønland skal udvikles. Jeg ved godt, at der er rigtig mange fiskere lige nu, som har det rigtig dårligt i Sydgrønland. Men hvis vi kigger på fiskeriloven, så har vi altså modsat os det rigtig meget, fordi vi kan ikke se, hvordan
fiskeriloven kan bruges til at lave udvikling i Sydgrønland. Og for det første vil jeg gerne sige, at fisken, altså da jeg kom til bevidsthed, så snakkede man om, at man skulle forædle fisken. Altså lige nu er det 40%, som vi sælger, og så smider vi 60% ud. Og nu skal vi også se på de offentlige, som konkurrerer alt for meget med private fabrikker. Fra Adastøt så plejer vi at sige, siden 2019, at det her fødevareområde, det er vi nødt til at hjemtage, og det har vi stillet forslag om. Fordi vi prøver at lave mere forædling på fisken, men vi møder altså rigtig meget modstand. Det her fødevareområde, hvis vi hjemtager det, så åbner det op for flere muligheder. På den anden side, det kommer jo til at være grundlaget for, at man kan lave udvikling på fiskeriområdet. Det er derfor, vi gentager fra Adastøts side, at fiskeriloven, den dur ikke. Det vi skal kigge på, det er, at vi er nødt til at hjemtage fødevareområdet. Og det er det, fordi fiskeriet er jo vores vigtigste erhverv. Det opretholder os alle sammen. Det er vores indtægt. Vi er nødt til at lave udvikling på det, og i den forbindelse skal man heller ikke glemme Sydgrønland. Tak til Adastøt. Og de sidste, der er mulighed for at svare, det er Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Tak til Jens Peter for dit spørgsmål. For det første, hvis man er fyldt 29 år, særligt her i Sydgrønland, så skal der laves tilpasninger til bekendtgørelsen for, at de her kan få fiskerilicens. Og baggrunden for den har været de bekendtgørelser, der har været i Nordgrønland. Men der er ikke behov for, at man har de samme begrænsninger. Det er det første, således at man kan åbne op for de yngre i Sydgrønland. Så som det andet mulighed i fiskeriet, det er, at man skal give fiskerne mulighed for at have frihed, således at det ikke er de store virksomheder, der skal bestemme det hele. Og som det tredje, Royal Greenland, Royal Greenland skal være her i landet, det har vi slået hårdt ned på i Naalakkersuisut, og det er derfor, at kontoret nu bliver lagt i Grønland, således at det meste af administrationen kommer til at ske her i landet og ikke i Danmark. Ja, vi forstod spørgsmålet todelt, hvordan vi skulle udvikle fiskeriet i Sydgrønland. Man ved godt, at Sydgrønland, der har vi rigtig meget landbrug, hvor der er store muligheder, og det har vi også arbejdet hårdt på, hvor vi har i den her valgperiode, hvor vi har arbejdet med selvforsyning og andre områder, også folk, der gerne vil begynde at dyrke landbrug, så har vi givet mulighed for dem. Så vi har givet mulighed for udvikling i Sydgrønland, men vi er ikke stoppet der. Vi har også moderniseret eller opdateret turismeloven, hvor vi har lagt krav om, at der skal være grønlandsk ejerskab. Det vil sige, at der skal være fra 2027, så skal der være 2/3 grønlandsk ejerskab. Tak. Det her spørgsmål har samtlige partier nu svaret på, og dermed er vi ved at være færdige med første del af den her valgdebat. Vi holder en pause på 10 minutter, og jeg håber, vi ses igen.